Fansene har været rigtig glade for dig ind til at være. Er der noget, du vil sige til fansene? Ja, jeg vil gerne sige tak allerede for den første kamp ude mod Avarta, hvor vi vinder 7-1. Og komme ind og lave straffespark, hvor alle råber af mig, og så tilgiver bagefter og vende mig som kampenspiller. Det var kæmpe stort, og lige sådan derfra, der er det simpelthen en fornøjelse at spille foran de her fans her. At de elskede mig lige så meget, som jeg elskede dem. Det har jeg kunnet mærke på banen, og det har hjulpet mig fremad. Det var lige en periode, hvor jeg... En to-tre kampe, hvor jeg meget krammer og Gunnar snakker om det, hvor jeg havde for meget fokus på fansene. Men altså, det er en drøm at spille ud af på de her punkter. Og her den sidste dag, som jeg har set meget frem til, og folk har spurgt, hvorfor står det låst og væk. Jamen, det er uden mine hænder. Jeg gør det bedste, jeg kan med os i dag. Men i dag, det var fandme stort at gå ind for opvarmning af. Og alle stod og råbte mit navn en sidste gang. Og så igen efter kampen, der var jeg faktisk ved at følge en tår. Det føles sådan. Men jeg glæder mig helt meget, da jeg ved, at der skal en masse godt for mig i her fremtid. Ja. Jeg ved, der er mange, mig selv inklusiv, der vil følge meget opmærksom på, hvad der foregår i England, og hvad du får gang i derovre. Og på egne og mange vegne, så vil efter alt muligt hen og løfte over. Tusind tak. Jeg laver en gruppe ind på Facebook, så dem, der har lyst til at følge med, lige at gå ind, og så kan I kigge med det her. Så vil jeg lægge noget op en gang med dem. Jeg vil være glad for, hvis der er nogen, der har holdt øje op. Ja, helt sikkert. Jeg hopper ind på den gruppe, der med det samme. Det er helt og lykkeligt. Sigmar!